Hej YouTube, nu har jeg fået det godt igen, efter at spise den chili. Og i dag spiller jeg med Emil også, og Klaas. Robert han skal ud og gå med hund, så Ja. han kommer ikke lige. Der går nok lige et stykke tid før Robert kommer. Gulerod, så kan jeg prutte. Og i dag skal vi sådan, jeg skal lave en grundig rundvis, så I kan se Så det skal han hele. også udgrave lidt hjem sammen. Ja, Ses. Hvorfor siger du ses? Fordi jeg skal ned og høst. nå. Nej, så. Jeg troede, det var sådan lidt. Du skulle ikke være med. Så kan jeg ikke dræbe monstre. Så går jeg lige ned. Okay, Nej, jeg mener det ikke. Hvad mener du? Jeg havde ikke nok gulerod. her har vi vores mobfarm. Det er da ikke med i kisten. Jo. Og her har vi neder, der var vi sidste gang. Og herinde har vi vores kisterum. Masser af kister. Og heroppe, det er når der skal falde monster ned, som der zombies spawner heroppe. Det er bare lækkert. Det er bare lækkert. Det er derfor, at der kun spawner zombie, når man er heroppe. Og så, Ej, det skete bare ikke. Jo, det gjorde det. når man dræber monstrene, så ryger tingene ned i de her kister. Du er så ikke. Det er lige meget. Det er meget. Det er lige meget. Luk nu. Der. Undskyld, hvis jeg lægger lidt, men jeg ved ikke lige helt, hvad der er sket. Jeg har så også lige uploadet den der video, hvor jeg spiser chili. Så Det kan være, det er det. ja, det kan være det. Den skal lige vende. Min computer skal lige... Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Den fucker lidt op. Og hernede, der har vi også en farm. Det er bare en gulerodsfarm. Så når man så skal høste, så trækker man ned i håndtaget, så flyder der med vand, og så ryger alle gulerødderne ned i kisterne. Det er meget smart. Og det er så Emil. Lukker lige døren. Jeg skal lige huske at komme op. Og så er det, så herinde, der er en charter, man ting. Altså herinde. Og det skal jeg faktisk lige have gjort. Ja. Og så går vi ned til Klaas. Jeg er ikke nede. Jeg er faktisk oppe. Men jeg sætter lige videoen på pause lige 2 sekunder. Okay, sådan der. Så er vi i gang igen. Og hernede har vi så vores sukkerkane farm. Når man trykker på den der, så ryger alle dem der ud, og så ryger alle dem der hernede. Meget smart system. Så går vi herind. Det er Klaas, der er i gang med at lave noget herinde. Jeg skal bare ikke med flere lag. Vil du med at udgrave? Ej, det ved jeg ikke. Standard. Jeg er ikke sådan lige lyst lige nu. Jeg er lidt træt efter den chili. Ej, jeg har stadig lidt op i ganen. En lille bit Har du? Ja, en lille bit smule. Vi vil have det. Det var en dårlig video. Dårlig video. Nå, ikke dårlig, men tipsene er det bedste. Var det chilien, du synes, det var dårligt? Ja. Jeg tror, det var den her video. Nå nej, den skulle da sygt god allerede. Okay, jeg sætter lige på pause igen, så får jeg lige en lille overraskelse, når jeg kommer tilbage. Okay, sådan der. Overraskelsen er, at jeg skal snart have et webkamera, så man kan, ligesom der, hvor jeg så mig spise en chili. Det var bare Roberts kamera, jeg lånte. Men jeg skal snart have et selv, så man kan se både mit ansigt, når jeg spiller. Og den anden, det var faktisk Robert, han lige kom med. Hej. Ja. Skal Det var være bare det. blod? Happy days. Nej. Sådan der. Jeg blev nødt til sådan lige gå. Fordi jeg lægger pænt meget. Jeg ved ikke lige hvorfor. Det er kun Det os, kan være, der det er er en inde på video. serveren. Ja, det ved jeg godt. Nej, Der han er blodpletter på gulvet. Hvad? Der er blodpletter på gulvet. Nå. Så går jeg ned til dig, Klaas.
kommer der. Nå. Nej, Magnus, kan du ikke lige finde noget sand, egentlig? Sand. Ja, vi skal bruge sand. Magnus, har du set vores hemmelige rum? Nej, det kan jeg vise på den tidspunkt. Jeg skal lige til home. Robi, hvor er det henne? Ja, Hvis du lige kommer til F-home, så kan du se det. Det er Spike. Altså, lige 2 sek. Jeg er jo ny her. Hvad så, Emil? Kom. Hvor meget sand skal du bruge? Prøv at se, om du kan finde et bare tage hemmeligt så rum. meget som muligt, fordi så skal vi ud og lede efter det igen. Find rummet, Milo. Søg, min hund. Nej, så kommer der kraftedeme vand ned. Okay. Har du lagt mærke til alle de her knapper? Ja. Prøv at finde, og se om du kan finde et sted, hvor der er åbnet noget. Det går bare godt her. Jeg er også lidt ligeglad. Ved du hvad, jeg samler ikke lige mere sand. Hvem siger det i knapperne? Hvad for noget? Jeg hader dig, Ruby. Okay, så går jeg lige til F-home. Hvor meget sand har du? Hvad? Magnus, ved du, hvor vores hemmelige rum er? Nej, det kommer jeg også lige at se. Wow. Okay. Så skal I to prøve at lede. Altså, Emil, han er i gang med at afprøve alle knapperne. Jeg ved godt, hvordan det er. Og Magnus, hvis du finder ud af det, så skal du... Hvad? Er det det her? Nej. Wow, man kan gå ind i et rum. Hvor vildt. Det finder man sgu da aldrig ud af. Nå, jeg fandt ud af det. Jeg fandt ud af det. Det var godt nok svært at se, men jeg fandt ud af, jeg kunne lige se en lille bitte håndtag derinde. Det er godt gemt, faktisk. Emil? Ja? Jeg tror ikke, du nok kunne komme ud. Du kan bare skrive F-home. Ellers havde jeg bare hakket mig ud. Du kan også bare skrive F-home. Jeg tænker, vi skal gøre det til en knap i stedet for. Og så gøre sådan, at det er et lille klik. Og så skal man også kunne åbne den bag indenfra. Ja. Så det Magnus, Hvad? Prøv lige at gå derind. prøv at gå ned til sukkerkagen, og så se, hvad der ligger i filmen. Nå, jeg skal lige vise dig noget. Jeg har gjort noget derinde. Jeg skal lige være sådan noget med sand til dig. Ruby, jeg har gjort noget derinde. I en af kisterne ligger der noget. Men det. Diamond. Prøv at gå hen til glasset og stå lige der, hvor det der er med. Sådan der. Var det meningen, jeg skulle tage det? Ja. Sådan der. Hvor det lå meget. Magnus, kunne jeg få noget... ja. Så. Ja, jeg nåede kun lige at få 49. Så orkede jeg kraftigt ikke mere for Ja, det er fint. Det er nok. Lige så det her er der på. Hvad er der? Sådan der. Jeg har faktisk gemt noget derinde. Jeg skal gå derind. Okay. Jeg skal lige få åbnet det her. Altså, det er nok en lidt kedelig video, det her, men... Det er lige mig. Det er lige meget. Vi laver bare en ny på et andet tidspunkt, der bliver lidt bedre. Jeg er sådan lidt træt efter den chili. Den er lige... Det kan jeg ikke forstå. Jeg kan godt forstå dig også, for du blev skudt. Men Robert, han var bare helt... Lederen. Ja. I'm happy. Ja, lige nu. No, I guess it's too. Jeg er da også happy. Robert, alt er over nu. Jeg gjorde det. Her der er. Au, for fanden det. Au. Så må vi hoppe på samme tid. 3, ja, hop. 2. Det er Gå op. 3, 2, hop, min ven, ja. Jeg kan lige. Så dør der med det. Pas på, Emil. Nu kommer hesten. I kan ikke komme op nu. Hvad? Nej! Oversigt. Gammel dyr. Han har ikke fikset Death Driver. Okay, drenge. Jeg stopper videoen lige om lidt. Så... Jeg synes, I skal sige farvel nu. Okay, vi ses i næste episode. Ses.